Jeg var helt hen og vinkte, men jeg ved altså ikke, hvem det var. Nej, det skulle jeg altså ikke. Hun har jo skidt på. Jeg lovede at ringe til banken, uden at jeg synes, at hun var ude og spørge. Jeg ved ikke, hvem der var. Nej, men det er jo. Det skal være fire, ikke? Ja, fire. Prøv at se, jeg ligger helt op. Og hvem er du? Ja, hvem er det? Og hvem er det? Ja, jeg tror det. Jeg tror også, det er den mest livlige. Ja, det er det. Jeg er lige skrevet op af. Nå, jo, det er Torben. Det er Torben, ja, det kan vi se, ja. Og hvem er det så? Hvem er det? De er bare meget små, de har jeg der. Altså, de så små er de alligevel heller ikke, tænker jeg. Det der, det ligner bare sådan en almindelig stofffisk. Prøv at se, der kommer er det, en. Er det ikke en haj, der kommer der? Ikke den store runde, men det er sådan en. De der. Er det hajen? Det er det. Okay. Okay. Det er sådan, du kan se det på øjnene, ikke? Ja. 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 Og hvis du så kigger størrelsen i forhold til dem, så er det ikke helt små. Nej. Og så er det sådan en meget stor. Det der, det er også en lidt ubehagelig. Ja, det er det. Det er en ubehagelig fætter, ja. Den der. Se den der. Det er også en nej. Ej, var det ikke klar? Den er der stor. Ikke for kig i forhold til dem. Ja, den er virkelig klar. Ja. Hvor er deres træner henne? Han har også noget. Ja, han sidder op med benene. Han plejer at sidde op med benene og holde øje med dem. Han plejer at komme ned og hente dem, hvis de nu bliver på en. Og det er det faktisk. Han sidder bare på knæet. Ja, jamen, det kan jeg godt huske. Ja, hvis det så vi jo. Ja. Du må altså være innoverende at være fisk her, hva'? Ja, det må du være. De keder sig også, gør de ikke? De keder sig. Der er sådan en rigtig grim en, sådan en, den ja. Sådan en moræne. Ja, men jeg tror ikke, du var det. Ja, okay. Ja. Den synes jeg. Var det ikke den, der kom forbi lige før? Det der, det er der bare en sten. Moræne, det er de der sådan meget musegrå nogen, ikke? Ja. Og så den lille din om sten. Ja, det er godt. Hello, de. Det er ja, det er det. Hej, hej. Men altså, jeg tænker... Se der, prøv at se. Ja, det er det, Jesper. Næse mod næse. Ej, hvor er det klart. Ej, hvor er det gode hul. Se. Det er en stør, sådan en. Det er bare en stør. Jamen, den er godt. Er det ikke? Den gør ikke noget. Nej, det er en stør. Jamen, den vil et eller andet med, ja. Med ham. Den er vildt med ham. Ja, der er noget der. Det er den der, der er en hej. Okay. Jeg synes bare, jeg møder en lille fisk ud i vandet, så tænker jeg... Og vi render af. Du svømmer med, måske med åbne øjne. Jeg synes, de der moræer... Prøv at se, det der, det er så snydt, det der. Det får man ikke noget ud af. Og det er ikke der, man er med. Er det ikke den, der kører? Nej. Kører der, ikke? Men det kan jo også være sådan, når de bare sådan lidt pludselig og kigger, du ved, de der ja. Moræner. Ja, jo. De, nå, nu gider jeg ikke stå på problemet. Jeg ved ikke, om de går op nu, eller